Du lytter til Radio 24/7. Den originale taleradio. Velkommen til Croque Monsieur med Morten Lindberg. Kuku. Eh oh. Kuku. Il faut se lever. Allez, réveille-toi. Voilà, c'est bien. Tu entends? On dirait des gazouillis. Cui-cui. Cui-cui. Tu sais ce que c'est? Non, tu sais pas? Ah, tu crois que c'est un oiseau, hein? Mais c'est pas du tout ça. C'est pas un oiseau. C'est ta radio. C'est elle qui pépille, qui gazouille et qui chante. Et tu sais qui c'est dedans? Mais c'est celui qui rend ton dimanche croustillant. C'est Croque Monsieur. Bonjour, bienvenue, mon cher ami, mon très cher ami. Velkommen tilbage til den franske morgenradio. Lige nu kan man forarves, og man kan blive vred, eller man kan skrige samtykkende, når man læser eller hører eller ser Donald Trump, når man ser Sydkoreas leder møde Nordkoreas leder, når man hører, at Nestle er løbet fra en verdensaftale om ikke at bruge palmeolie mere, eller når man finder ud af, hvad den egentlige baggrund for krigen i Syrien er. Man kan råbe og skrige og trampe og skrive vrede indlæg, men man kan også stoppe op. For alt det er nemlig maskuline handlinger. Det er handlinger, som tager udgangspunkt i vores maskuline opvækst. Man kan også stoppe op, og så kan man lægge mærke til to æren, der får øje på hinanden ude i skoven, og så tænker, hey, skal vi ikke smutte hjem til min rede og lave nogle ærenbørn? Man kan lægge mærke til soltorten, der forsigtigt trækker en regnorm op af jorden, men den her gang ikke for at spise den selv, men for at give den til sin elskede. Velkommen til den time af din franske morgenradio, hvor vi lukker døren ind til den maskuline verden og åbner døren, den store dør, ind til den feminine verden. Bienvenue au croque madame. Notre monde est ainsi fait qu'on a parfois peur. Peur du noir, de la guerre, de perdre ses dents. Peur des chiens, de prendre l'avion. Peur de faire des erreurs. Ce n'est pas sain d'avoir peur. C'est un sentiment qui nous ronge. Une des choses qui nous fait le plus peur, c'est d'admettre qu'on a aussi un côté féminin. Quand chacun de nous, y compris les femmes, il y a une jolie fille qui vit de manière intuitive, qui sent et qui ressent. Une fille qui vit et réagit selon ce que son instinct lui dicte, plutôt qu'en fonction de ce qu'elle peut voir ou savoir. C'est en sa compagnie qu'on va passer un peu de temps maintenant. Elle est bien plus brillante que Croque Monsieur, bien plus jeune. C'est sa petite sœur, c'est Croque Madame. Gæst i denne ufattelig tidlige morgens Croque Madame er ikke hvem som helst. Til daglig går hun rundt blandt nogle meget, meget store væsener, som er lukket inde i et meget, meget specielt rum. Eller nogen meget specielle rum. Hun er direktør for stedet og er også direktør for Skulpturparken, som ligger rundt om stedet. Og nu prøvede jeg at gøre det sådan lidt mystisk. Hun hedder Louise Gaumont, og hjertelig godmorgen til dig, Louise. Tak, og i lige måde. Jeg prøvede sådan lidt at gøre det sådan lidt andet, fordi at, der, hvor du er direktør, det er Rudolf Tegners Museum. Ja, og Statuepark. Og Statuepark, ja. Det er nemlig det, ja. Ja, det er det. Og
Og for mig, der er det et af de mest fantastiske steder, og sådan lidt mystiske steder, der findes i Danmark. Ja. Altså på en eller anden måde, så ja. Rager det op i sådan et smukt lynglandskab. Så ligger lige pludselig den der betonklods, og man kan bare se, altså det dragende. Det er lidt ligesom at se sådan en science fiction film med noget, der falder ned fra rummet. Ja. Har man det også sådan, når man arbejder der? Eller? Ja, det synes jeg. Jeg synes, når man kører op langs Museumsvej og nærmer sig museet, så er det lidt som om, man forlader den almindelige verden, og så træder man ind i et helt andet univers, som er betinget af, hvordan vejret er den dag, og hvis det regner, eller sneer, eller solen skinner, eller noget, så kan det være nogle helt forskellige indtryk, man får, når man kommer derop. Og så kommer man op til den her næsten UFO-lignende bygning, som ligger der fuldstændig, altså uden at være nogen som helst undskyldning for sig selv, midt i det her fantastiske landskab. Ja, for det er den jo på ingen måde, og det er jo ingen undskyldning for sig selv. Nærmere siger den, altså her ligger jeg, og jeg flytter mig aldrig nogensinde. Det er nærmest et signal, det sender. Og egentlig synes jeg også, at signalet, den sender, det er, at du må hellere gå ind i mig og lige tjekke mig ud. Ja. Altså, på en eller anden måde. Det synes jeg egentlig er meget fint, du siger det, fordi der er mange, de synes, at museet virker meget lukket udefra, fordi at det har sådan en meget lang, stor væg, når du kommer ved facaden. Ja. Men jeg synes jo netop det samme som dig. Altså lige der, hvor indgangspartiet er, der er hullet. Det er der, du skal gå ind, og du skal gå ind der og kigge, fordi... Ja. Ellers så har du ikke sådan helt oplevet det rigtigt. Men måske har vi mere mod end de andre. Det kan jo godt være. Det kunne være. Altså, ja. Det kunne være. Nu har vi jo allerede, jeg har allerede brudt de franske dogmer, jeg har i det her lille morgenradioprogram. Altså fordi egentlig så har jeg jo kun et spørgsmål, men nu har jeg jo allerede spurgt om alt muligt. Men jeg vil stadigvæk stille dig spørgsmålet, og det er... Altså måske også interessant, når man går rundt blandt de kunstværker, som vi også skal tale om. Men er du fri, Louise? Ja, det synes jeg. Jeg synes, jeg er meget fri. Selvfølgelig har jeg indgået nogle pagter i mit liv, men det er pagter, jeg har været fri til at indgå. Og det er både på mit private liv med min mand og mine børn og sådan noget. Selvfølgelig har der været en imellem, hvor man tænker, did I sign up for this? men så kan man lave det om. Og så har jeg jo indgået en pagt med Rudolf Tegner, som jo lavede Tegners Museum. Okay, og den tager jeg også. Ja, altså han kunne ligesom ikke svare på den, men ja, i mit sind, der har jeg gjort det. Okay. Ja, det har jeg. Jeg synes, jeg skal arbejde for, at det bliver et sted, der lever, og som får de bedste betingelser i forhold til den omverden, museet befinder sig i lige nu. Så jeg føler mig lidt som en talsperson for Tegner, og den, der skal hjælpe ham med at bane vejen for hans kunst nu, når han ikke selv er der. Men når man går forbi Tegners Museum nu, så er der, kan der også være et program for, hvad der kommer til at ske de næste måned, eller de næste 2 måneder, 3 måneder, og stedet bliver brugt til ret mange forskellige ting også, altså der synes jeg, og jeg vil prøve at fortælle om første gang, jeg var på Tegners Museum, og det indeholder også, at jeg bliver nødt til at afsløre en lille ting, som måske ikke er smart for mig at afsløre. Okay, det lyder spændende. Lad os høre. Ja. Altså, en gang, der var det, jeg var flyttet fra Fyn til København, og så var vi det var sådan lidt i de sorte 80'er, og sådan, og vi dyrkede lidt alt det der, som var mystisk og underligt og sådan noget, og en af vores venner sov i en kiste, og vi kunne godt lide sådan nogle katakomber og sådan noget. Det skulle være sådan lidt, du ved. Så sådan var den tid, og det var faktisk en fantastisk tid, synes jeg, selvom man kan ikke sige, at det var en herlig tid, fordi det må man ikke på det tidspunkt. Men det var da alt for dyster til. Ja. Men jeg synes faktisk, at den var herlig. Ja. Og så, man kunne godt lide sådan nogle, altså hvis man kunne have nogle gravsten derhjemme i sin lejlighed eller noget, ville det være ret fedt. Jeg havde ret mange gravsten, for sådan nogle sløjfede gravsten, vil jeg bare lige sige til de lyttere. Ja, det var ikke nogen. Nej. Der er jo så på kirkegården, når det er og sådan nogle store engle fra sådan nogle opsatser og sådan noget i hvid granit eller marmor eller sådan noget. Sådan noget synes man var ret fedt. Ja. Og så var der nogle venner, der sagde, prøv at høre, der ligger det her fantastiske sted op i Tibirkebakker. Rusland, tror jeg nok, de kaldte det. Ja. Og så kørte vi derop på en eller anden måde, eller måske tog vi en bus eller sådan noget, har jeg nok. Jeg tror ikke, det var på et tidspunkt, hvor nogen der havde bil. Og så gik vi ligesom ned,
Og så skulle vi se museet, og så var der ligesom låst. Altså døren var ligesom låst, og så stod, hang der sådan en seddel, hvor der stod, når I kan få nøglen til museet nede i iskiosken. Ja. Og så allerede der blev det jo endnu meget mere spændende, ikke? Ja. Så kiggede man ligesom ned i en iskiosk, der lå foran, eller sådan en lille villa, eller sådan noget, der lå, hvor vi så sagde, jeg tror, hun gik med op lige og åbnede døren. Ja. Eller sådan, jeg tror ja, ikke, det var så frit. Ja. Hun gik lige med op, og måske sad hun også på en stol udenfor og røg en cigaret eller et eller andet. Ja. Men der var på ingen måde nogen kunne stå der og åndede os i nakken eller noget. Og så gik vi rundt i Tegners Museum med spindelvæv og alle mulige. Altså, der var hovedsalen, som var sådan rimelig til at gå lige til, og så var der et fløde i gangene med alle mulige gipsafstøbninger og ikke stafelere, men altså, det var næsten som om, han lige havde lagt nogle redskaber, og så lige var gået ud på toilettet. Og fantastisk. Ja, altså, der var masser af spindelvæv, og sådan rigtig du havde nogle blade, der var faret ind af noget der. Og så nu kommer så afsløringen, ikke? Jeg var helt vild med det. Jeg synes, det var det fedeste, man har oplevet. Og jeg vil bare lige beskrive for lytteren, hvis man ikke kender Rudolf Tegner, men, altså, så skal man lære ham at kende med det samme ved selvfølgelig at besøge museet. Men, det var nogle store mastodontiske figurer med kraftfulde udtryk og altså meget sådan noget, man tænkte, gud, man, det, er vi i Danmark eller sådan? Man tænkte slet ikke, det har slet ikke noget med... Altså noget som helst at gøre noget, og så havde det jo alligevel noget med noget at gøre. Ja. Men og så gik vi rundt, og så lukkede vi, og så kørte vi hjem, og så kommer afsløringen nu, som jeg stadigvæk er meget bange for at sige. Jeg ser til direktøren på samme måde. Så havde jeg en kæreste på et daværende tidspunkt, som havde oplevet ret meget i sit liv i forhold til mig. Jeg kom fra Fyn, det gjorde hun på ingen måde. Og så kørte hun hjem, og så sagde jeg, ej, hvor var det fedt, det var det fedeste. Man havde, nej, og jeg talte, det havde jeg for vane. Ja. Og så sagde hun, nå, så er du måske vild med denne her. Og så tog hun en ting op, som hun havde taget der. Er det rigtigt? En lille gipsting. Er det rigtigt? Ja. Kan jeg vide, om det er en af dem, vi mangler? Hvordan ser den ud? Nej, men det var altså måske sådan noget slangeskind. Jeg tror, det har været måske for den, der er oppe i Helsingør, eller måske med nogle slanger, eller sådan. Her er plads hydraen. Ja, eller sådan der. Ja. Og så tog hun ligesom, og jeg var fuldstændig vild. Og samtidig var jeg også, jeg havde måske taget et bolse ned i en bagerbutik, da jeg var 11 år. Det var ligesom min kriminelle løbebane ind til det. Ja. Men det, hun havde boet i Libanon, hun havde prøvet alt muligt hernede. Ja. Og jeg var jo fuldstændig vild. Den fik sådan en æresplads i mit lille... Og det, men nu har jeg sagt det, og nu vil jeg sige det. Og jeg kommer gerne, hvis jeg kan... Nu kan jeg så kan jeg overdrage den. Ja, jeg kan ikke finde den, men vi kunne godt lave sådan noget, hvor jeg kommer til amnesti. Ja, eller sådan det noget. Synes jeg lyder meget fint. Men det, og det lover jeg, det skal vi nok finde ud af. Ja. Men jeg tænker bare mere, altså hvad er det, som tegner ligesom... Altså hvorfor er der sådan en vild kunstner midt i den danske kunstverden, både på det tidspunkt, men egentlig også i dag. Altså, hvorfor? Ja, men altså, han ligner ikke nogen andre, har aldrig lignet nogen andre. Han fik en masse modgang i sit liv også, netop på grund af det. Blandt andet så var han med til at åbne og etablere billedhuggerafdelingen inde på Den Frie, hvor han var en af drivkræfterne sammen med J.F. Willumsen og Viggo Jarl, kunstnerne der. Og der gik jo ikke mere end 3 år, så smed de andre ham ud af selskabet igen. Altså, de synes simpelthen ikke, han lignede dem nok. Er det rigtigt? Det var ikke fordi, altså det var på grund af hans kunst, det var ikke på grund af hans... Altså, jeg tror til dels på grund af hans kunst, men selvfølgelig også hans personlighed. Det er klart, jeg tror, når man kan lave sådan nogle værker, som han har gjort, og ser tingene i den skala, han har gjort, så hænger personen jo også sammen med værkerne. Ja. Men så er det gør jo det sådan, fordi hans værker er jo, altså måske er de ikke bombastiske, men de er meget kraftfulde, ikke også, kan man sige, ikke også, altså, og det er med en stor hammer, man står og holder, eller en stor svær, eller, og slanger, og, altså du ved, der er virkelig kraft og saft, og sådan noget kæmpe epos, det er som at læse sådan noget, altså du ved, om Sigurd og Orn, Fafners bane eller noget, bare i verdens største bog, eller sådan. Altså det er så stort og volumøst eller noget der, men var han også sådan som person? Eller altså,
Jeg tror, det er en kombination af flere ting. Altså, jeg tror, han har ikke set mange begrænsninger i livet. Altså, på et tidspunkt, da de flytter til... Nu laver jeg lige en sidebemærkning. Ja, ja, ja. De flytter til Frankrig, han og hustruen i 1926. Okay. Og det store værk, Herakles og Hydraen, som bliver stillet op i Helsingør, som jo er altså virkelig et stort værk, det tager han med til Frankrig og arbejder videre med. Altså, og det tror jeg, andre måske vil tænke, hvordan Søren får jeg lige sådan et kæmpe værk transporteret til et andet land. Men når det så er sagt, altså, så han havde virkelig store visioner for sin kunst og sine ting, og det var det, han gik mest op i overhovedet. Altså, jeg tror, han er gået på kompromis med mange ting, og folk omkring ham har gået på kompromis med mange ting, især hans hustru Elna der, for at han kunne gøre de ting, som han gerne ville, nemlig lave sin kunst. Men når det er sagt, så var han jo... Altså, han sagde jo også... Altså, han skriver i sine erindringer, at han synes da også, det kunne være flot at se på en lille medaljon, der er lavet med et meget fint, med fint håndværk, men det er bare ikke det, der sagde ham noget. Altså, han synes, der skulle noget volumen på. Og det hang også sammen med, at værkerne... For hans vedkommende synes han, at værker skulle stå ude i den åbne himmel. Og hvis du tager et meget stort værk inde fra en bygning og stiller ud, så vil det automatisk syne mindre, når den kommer ud i luften ved vidderne og sådan nogle ting. Så at lave værker, der skal stå udenfor, det kræver altså også en vis størrelse for at synes af noget. Ikke? Men hvis man nu, bare lige hvis man nu blev sådan lidt i faktorafdelingen, så kan man sige, hvis man gerne vil se nogle Rudolf Tegner-værker rundt omkring, hvor skulle man så... Nu nævnte du i Helsingør. Ja, eller? Især i Helsingør, der er faktisk flere af hans værker. Der er den store Herakles og Hydraen, der er Danser Indebrønden, som blev bestilt af brygger Carl Jacobsen hos ham i 1911. Så er der inde på kirkegården, er der et gravmale over hans mor, som står over familien Tegners familiegravsted. Og så er der her, Ophelia Hamlet-skulpturerne, som står ved stationspladsen. Her i København er der også nogle stykker. Der er den store mod lyset henne på hjørnet af Blejdomsvej og Tagensvej ved Rigshospitalet. På den kæmpe sten der står op. Som også jo, altså hvad kan man sige, stadigvæk den dag, når man kører med sine små mulatbørn på sin Christiania-cykel med, stadigvæk vender de sig op og tænker... Far, hvad det er? Hvad sker der? Eller sådan noget. Ja. Den er virkelig et varetegn. Ja. Altså, men også fantastisk. Helt fantastisk. Men altså, folk kunne jo ikke lide den, da den blev stillet op i København. Det kunne de ikke? Nej, det kunne de ikke. Okay. Det var en hyldest til Nobelpristager Niels Finsen. Og Tegner, han ville prøve at beskrive, hvordan folk blev helbredt af lyset, når Niels Finsen... det lys, som de strakte efter. Ja. Så derfor har jeg figurerne, menneskerne på den, de er jo struttende, sunde, vitalistiske, virkelig sådan fysisk stærke. De ser skide godt ud. Ja, det gør de, det må man sige, ikke? Og de stræber op mod lyset, ikke? Ja. Og folk, de synes bare, jamen, hvad har de der mennesker at gøre med de der syge mennesker, som Niels Finsen kurerede? Altså, de så jo ikke sådan ud. Og han ville jo vise den styrke, der gennemsyrede dem. Og samtidig så havde der været en epidemi over på Rigshospitalet med noget kalvekød, som havde gjort dag med halvdelen af patienterne. Så folk synes også, at skulpturerne vred sig, som om de havde mavepine, så den blev jo kaldt i folkemunden, blev den kaldt mavepinen. Nej, okay. Så... Og hvad kan vide? Altså, det må jo også gøre noget med en som kunstner jo. Altså at ligesom bliver lagt for had i folkemunde, eller... Ja, det tror jeg også. Helt sikkert. Ja. Altså, han begyndte også at rejse meget mere i, efter mod lyset blev afsløret. Ja. Han rejste allerede fra barn. Altså, første gang, han var ude at rejse, var da han som 14-årig kom til Grækenland med korvetten Dagmar. Faren havde besluttet sig for, at han skulle være søofficer. Ja. Og så blev han bare sendt afsted, og han var yngste mand ombord, og det var rædselsfuldt for ham. Altså, han brød sig virkelig ikke om det. Ja. Han havde højdeskræk, han skulle klatre op i masterne og sådan noget, det var ikke særlig rart. Ja. Ja. Og så da de kom til Athen, får han så landgang og kommer op på Akropolis, og det møde, det bliver fuldstændig skelsættende for ham. Han beskriver det i sine erindringer, som jeg også har taget med til dig. Nej, en lille til gave. Mig? Ja, til dig. Ej, hvor er det fantastisk. Og der det er det. Ja. Og der står han der.
Ja. Det vil jeg bare lige sige. Der står han, Rudolf Tegner, ved siden af nogle af sine skulpturer, og han ser jo også en lille smule dramatisk ud. Altså ja. Med hans hår, der ligesom altså nærmest sådan lidt Einsteins-agtigt går op i luften, ikke? Og så høje tændinger. Ja. For der er sikkert også tænkt en del tanker, kunne man få. ja. Altså sådan, ja. Ej, tusind tak. Og jamen, den hedder Mod lyset. Ja. Ja, vi skal nok lægge den på vores Facebook-side, ja. Også, så man kan se den. Okay. Så det er hans erindringer, ja. Det er hans erindringer. Og han beskriver, ja. Ja. Så mødet med Platon, men det kan man sige, det er jo også på en måde mastodontisk og stort. Og, ja. Altså, så det er måske der, han får kimen til det. Kunne man forestille sig det? På Akropolis. Nå, på Akropolis. Ja, Akropolis. Ja, men det er helt sikkert det. Ja. Altså, han beskriver mødet og siger, at altså, kunsten tog mig i sin favn, og han ryster helt fysisk ved det her møde. Nå, ja. Og det sætter sig sådan i ham, så han... altså, og det tror jeg også klart har noget at gøre med de størrelser, han arbejder med senere hen i sine værker. Det er de templer, han har set deroppe som år. Ja. Ja. Så, men nu var det fordi vi, og det sådan skal det også være i det franske radioprogram, at vi skal kunne tale ud af alle mulige retninger, men du fortalte lige, at man kunne se mod lyset i København, og hvad kunne man ellers se i København? Bare lige, hvis så har vi inde over for hjørnet af, hvad hedder den, Kongens Have, der er der en frise, der hedder Forårsrengøring, meget fin op over en butik, der hedder Bolius, nede under. Og så er der flere af hans værker faktisk kirkegårde rundt omkring. Vesterkirkegård og sådan nogle steder. Ja, okay. Ja, han har lavet ret mange gravmonumenter. Og så er der museet. Og så er der museet og parken omkring. Ja, ja. Ja. Og jeg tænker bare på, altså, det kan jo ikke, jeg kan jo ikke forestille mig, at... Nu ved jeg ikke, om det hører til Helsingør Kommune, eller hvad det hedder. Ja, Helsingør Kommune. Eller nej, ikke museet. Nej, men jeg kan ikke... Gribskov. Ja, jeg tænker, altså, at der på et tidspunkt har været Gribskovs borgmester, der har sagt, nu placerer vi det mest moderne stykke arkitektur midt i nogle løb. Altså, hvordan er det kommet overhovedet? Nej, det var slet ikke sådan, desværre. Okay. Altså, faktisk havde Tegner, han havde nogle forhandlinger med Helsingørs borgmester. På et tidspunkt. Ja. Kong Peder, han var borgmester gennem 24 år. Kong Peder? Ja, man kaldte ham Kong Peder. Han var meget synlig borgmester. Ja. Men de forhandlinger, de brød sammen. Og så på et tidspunkt, så beslutter Tegner sig for, at han må nok selv finde et sted, hvis hans værker skal overleve for eftertiden. For han har jo gjort så uvenner med så mange på Kunstparnasset, man så må sige. Han har haft kritiseret direktøren for Statens Museum for Kunst, så de værker, som Statens Museum for Kunst havde, de røg i kælderen. Det glemte jeg faktisk at sige, at der er faktisk hans moders gravmæl, kan man se på Statens Museum for Kunst i dag. Og på Glyptoteket står også moders gravmæl i hvid marmor med en sort marmorstæle rundt om. Okay. Ja, men de værker, som Statens Museum for Kunst havde købt, de røg i kælderen. Ja, og de kom ikke op i Tegners levetid. Så, wow. Ja, så okay. Det var virkelig... Det var en hård skæbne at gå imod folk på den måde. Men han havde altså et temperament eller en måde at være på, som på en eller anden måde gjorde, at nogen valgte ham fra, eller ligesom blev sur på ham, eller ligesom, altså, sådan lyder det lidt, ikke også? Eller han valgte dem fra, eller? Ja, jeg ved ikke, det har været både over. Altså, han havde jo også nogle fantastiske støtter. Senere hen, så slutter Brandes sig til ham og går ind og bliver fortaler for et af de værker, som han gerne ville have stillet op i København, der hed Livets Port. Okay. Og Livets Port, det var sådan en stor portal, der skulle være 11 eller 17 meter høj. Og den skulle stå ved indgangen til Fælledparken. Og den handlede om alt, hvad mennesket gennemlever fra fødsel til død. Og det er jo et værk, han laver på et tidspunkt, da han har mødt sin hustru Elna der i 1911, hvor han ligesom selv siger også, han går ind og laver en selvransagelse, siger jeg, for ligesom øjnene op for, at der findes andre mennesker end mig selv. Måske har jeg været lidt egoistisk ind til det her punkt, ikke? Og det er også lidt sigende. Og ærligt. Ærligt, meget ærligt. Og så er det så, han gerne vil lave den her hymne over menneskelivet. Men det bliver ikke til noget, det er midt i Første Verdenskrig. Og selvom
om portalen i første omgang bliver virkelig godt modtaget. Han låner rådhuset i en periode på 3 uger, hvor han udstiller en model af det, og der kommer 150.000 mennesker ind og ser det her værk på 3 uger, så det var virkelig en stor ting. Ja, ja, ja. Så begynder de kritiske røster så at komme, og han må så indse, at værket det bliver ikke opstillet. Okay, på den måde. Ja. Så han er alligevel, altså 150.000 mennesker, det er alligevel noget. Ja, det er altså, noget, der ja. Skal, og der skrev Georg Brandes simpelthen i sådan en katalog, der skrev han forordet simpelthen for at gå ind og støtte op om det her værk. Ja. Så han har ikke, altså han har jo ikke været helt alene i verden, selvom han har mødt meget modgang. Men han har dog ikke fået lov til at lave et museum i Helsingør. Det måtte han selv. Nej, altså jeg ved ikke helt, hvad der gik galt for ham på det punkt der. Men i hvert fald så finder han en sommerdag i 1916, der cykler han og Elna rundt op i området kaldet Rusland. Ja. Og han kommer op på højen, hvor man kan se ud til havet. Og det her stykke jord, det er altså bare et barsk. Altså dengang tegner bare, der var ikke engang træer eller buske eller noget. Altså det var virkelig Sibirien, sådan, derfor kaldte man det Rusland. Ja. Og han forelsker sig i stedet. Min bedstefar kommer derop fra. Han sagde altid, at folk de begyndte at grine, da den kunstner begyndte at opkøbe jorden derude, fordi man kunne ikke bruge det til noget. Jorden var sandet. Du kunne ikke dyrke det som til afgrøder og sådan noget. Så for bønderne omkring var den værdiløs. Okay. Men for ham, han kunne se virkelig værdien i stedet. Ja. Så han begynder at opkøbe og køber den første tynde land. Den laver han håndslag på samme dag, som han står derop. Okay. For 1.000 kroner. Og så køber han op de næste par år, indtil han har 34 tønder land, og så begynder han at stille værker op ude i parken. Okay, så han starter med at stille værker altså op udendørs? Udenfor. Ja, udenfor. Ja. Ja. Og hvad siger de omkringliggende bønder? Jeg vil bare lige sige til lytterne, at i dag, nu har jeg kørt forbi en ejendomsmaler her for et par måneder siden i området, der kan man ikke få et stykke derop til 1.000 kroner for en tynd land. Det er bare lige implicit lige før. Men hvad siger bønderne til? Fordi et er, at man ikke kan bruge jorden til noget, men noget andet er, at der begynder at stå værker, som jo altså også er vilde i forhold til, hvad de ellers må have set på det tidspunkt af værker. Ja, altså det var folk ikke særlig begejstret for. Det kan jeg roligt sige. Han oplevede, at de blev udsat for hærværk. Han byggede sådan nogle stativer rundt om soklerne på værkerne, hvor han med sådan nogle træpinde ud, hvor han satte pigtråd rundt om for at afholde folk fra at kravle op og rise i dem, eller give dem tøj på, eller hænge ting på armene og sådan noget. Indtil han fandt ud af, at hvis han gravede rundt om soklerne og stillede soklerne, så de var så høje, så folk ikke kunne nå dem, jamen, så kunne de så få lov at stå i fred. Ikke? Nå, men altså, hvad snakker vi? Hvad snakker vi? Hvilket år? Jamen, nu er vi sådan i 1920'erne, ikke? Altså, okay. 24, 26. Så der viste folk deres altså foragt for kunst ved ligesom at ridse ind eller hænge tøj? Jamen, jeg tror på det tidspunkt, der havde han... altså, der var livets port ligesom blevet slået i sænk, eller... Ja. Den var ikke blevet realiseret. Det var ligesom om, efter det siger han også selv, så var det ligesom om, at det var blevet i orden at grine lidt af ham og hænge ham ud en lille smule. Okay, okay. Ikke? Ej, hvor trist. Hva? Og det tror jeg måske har smittet lidt af på nogle af de værker, han har stillet op, at man havde en periode, hvor det var på den måde. Ja. Ja. Og det lyder da helt trist, hva'? Ja, jeg tror også det. Jeg tror ikke, han har syntes, det var sjovt i det. Nej. Ikke mit indtryk. Men det vil sige, så sætter han det værk op, og det bekoster han selv, eller hvad? Altså, jeg mener... Ja, men altså faktisk, en stor del af de værker fra parken, der får han lov til at bruge de penge, der var indsamlet til at lave livets port, som skulle være rejst inden der ved Fælledparken, som jeg fortalte om før. Ja. For der havde man næsten fået altså indsamlet... Jeg tror over halvdelen af den sum, man skulle bruge for at realisere det værk. Og derfor får han lov til at så arbejde videre med de skulpturgrupper, der skulle være langs søjlerne på livets port. Og dem laver han så i fuld størrelse og får støbt i bronze for de her penge og stiller op ude i parken. Okay. Så det er sådan, han starter. Ja. Men det er også ret vildt, altså det der med, at man som kunstner køber et stykke jord og selv laver sin egen skulpturpark eller statspark. Ja. Fuldstændig. Altså, det er jo kun ganske få andre steder, det sker i verden. Ja, det er helt vildt. Fordi normalt er der en mæcen eller et eller andet, nogen der... En regering eller et bystyre. Ja, eller en kommune, eller nogen, der går ind og hjælper. Ja, ja.
Men, wow. Og også langt fra, altså langt fra Alfarvej, hvis man kan sige det på det tidspunkt. Ja, og han havde faktisk også et hyr med Gribskov Kommune på det her tidspunkt, kunne jeg se på nogle af hans breve. Fordi han ville godt have, at de byggede en vej hen til. Og det synes de ikke, de skulle. Men det endte med, at de gjorde det. Men hvad så med selve museet? Ja. Jamen, der sker det, at Elna, hun er enebarn og datter af en skibsreder. Og da hendes far dør i starten af 30'erne, der arver hun en formue. Og den beslutter hun så for at bruge til, at de skal bygge et museum, så de kan bevare Rudolfs værker til fremtiden. Ja. Hun er sød. Ja, hun er en god kone, må man sige. Der var ingen. Nej. Ingen smalle steder. Men jeg tror faktisk også, at de indgik en pagt, da de blev gift dengang i 1911. De blev gift samme år, da de mødte hinanden. Og hun lovede ham, at hun ville arbejde lige så meget for hans værker, som han selv gjorde. Nej. Og de lavede også en aftale om, at de ikke skulle have børn. Så det var virkelig hovedformålet. Lavede det i 1911? Det er ret moderne, hva'? Ja, det er det. Det er det. Altså. Så jo. Det, wow, okay. Ja. Men, og det er jo ret vildt at lave sådan en aftale også, at man som kvinde jo, altså hvad skal man sige, kvindefrigørelsen banker jo på der. Ja, det gør den, det gør den, ja. Altså, at man så det er lige omkring kvinders stemmeret og alle de der år, ikke? Ja. Og så siger man ligesom til sin mand, prøv at høre, det du vil, det tror jeg så meget på. Ja. For det er jo egentlig det, man siger, inden man begynder at tolke alt det kvindelige tryk. Alle de andre ting. Ja, fordi så er det jo egentlig det, man siger til et andet menneske. Jeg tror så meget på det, du vil, og det, du brænder for, at det vil jeg godt hjælpe dig med. Ja, det er rigtigt. Ja, det er rigtigt. Det er jo ret, det er ret vildt. Det er ret vildt. Så hendes far dør, og hun arver en masse penge. Ja, og så tegner han museet. Der har muligvis været en arkitekt inden over på et tidspunkt. Men jeg er temmelig sikker på, altså nogle af de her ting er ikke sådan helt belyst 100%. Der kunne godt ligge et forskningsprojekt gemt i det her. Ja. Jeg er ret sikker på, at det tegner, der siger, at han vil have bygget museet op omkring den her ottekantede midtersal, hvor der er 11 meter op til loftet. Og så var tanken, at han ville have lave udstillingssal hele vejen rundt. Men pengene slipper op, så i første omgang så bygger de bare forhallen. Ja. Og så senere i 1944, der bygger de så sideskibet til. Og så mangler der faktisk 3 sider på museet nu, som aldrig er blevet bygget. Han vil have, at det skal bygges op i det her hjerner med beton, fordi han, og der er han meget tidlig, altså der er han virkelig visionær med det her, der er nærmest ingen betonbygninger, hvor man simpelthen bare har lavet betonen være fuldstændig rå og bygger den op. Altså han beslutter sig for, at den eneste ornamentik, der skal være, kan man sige, det er de der aftrykkene fra de forskandlingsbrædder, som man støber museet op i. Men det er jo fuldstændig vildt moderne. Det er mega moderne. Altså, ja, helt vildt. Altså, og du kan jo næsten ikke gå ind nogen steder på noget mere ud, altså nu moderne beton. Nej, hvor det er råt beton. Nu er det jo ligesom, altså, kutume ligesom, og nu skal man se, hvad skal man sige, forskandlingstræet, eller støbeformens huller. Ja, det er oprindeligt. Ja, sådan noget. Det ringer nok. Wow. Det var virkelig. Og det her, det er altså, hvornår bliver museet det? Jamen, det står færdigt i 1938. Han starter i 37. Okay. Ja, og væggene er jo simpelthen så tynde. Altså, der er jo mange, der siger, at de synes, museet ligner en bunker udefra, og det kan man godt forstå, altså hvorfor folk siger, en bunker har jo lige 1,5 meters tykke vægge. Ja. Det her er jo en virkelig elegant og let konstruktion. Mm-hmm. Og fuldstændig vildt ekvilibristisk også. Så den har både lidt det tunge og det lukkede, men også det der åbne og... Og så er der ovenlyset også i den store sal, den ottekantede sal. Ja, det er der. Ja. Så det er jo badet i lys også, når man... Det er jo helt fantastiske vilkår for kunstværkerne. Altså. Ja. Og så giver det også den der effekt, at når du kommer ind af hoveddøren, som jo faktisk er en meget lille hoveddør. Ja, det må man... I forhold til alt andet, man møder, er det meget lille. Så er den meget lille. Så kommer du ligesom ind, og så kommer du ind i museet, og så bliver du overvældet af lyset, og så de her enormt store rum, og de her meget voldsomme skulpturer, ikke?
Ja, og det er jo det, man gør, man bliver overvældet på den måde. Men jeg tænker bare, at når det museum, det nu står tomt, eller ikke står tomt, ja. Det står færdigt i 1938, ja. Der sker også ret meget andet i verden på det tidspunkt. Ja, det altså, gør det. Hitler det gør det. Og nazismen ja. Og sådan noget. Ja. Som jo på en eller anden måde, hvis man vil gå den vej, ja. Det behøver man ikke, vel? Men det, hvis man vil gå den vej, så kan vi sige, der er jo noget, et eller andet stort bombastisk og sådan noget der. Tror du, at hvis Adolf Hitler ligesom, eller Goebbels eller noget, havde fået nys om tegnet, så havde det sagt, favorit. Ja, nøj, ja. Men man kan jo godt se det i det, ja. Ikke at det er det første, man ser, men kan du... Jeg kan fuldstændig følge din tanke, og jeg vil sige, altså... Det har også været en af grundene til, at han i mange år lå meget hengemt ude i Rusland, og hvor mange mennesker simpelthen ikke kunne lide hans ting. Det var, at han blev skudt i skoene, at han skulle... Nå, blev han det? Ja, og okay. Nazisterne holdt faktisk øvelser ude i Statueparken. Men jeg har let efter evidens, eller hvad man skal kalde beviser, siden jeg startede. Jeg har arbejdet deroppe siden 2004. Og har aldrig fundet noget, der indikerer det. Altså, jeg vil nærmest sige, at han er mere sådan en fredens mand. Han udstiller et værk på Charlottenborg, der hedder Billedhuggeren, som er et kæmpestort, også et af de der kæmpestore værker, der står lige inden, når du kommer ind ad døren ind til venstre, som er den der store hest, hvor kunstneren sidder i modvind med hammer og mejsel. Og det udstiller han i Charlottenborgs forhold i gården, i 44, og der bliver han bedt om at fjerne det igen, fordi man simpelthen synes, man kan høre de tyske støvletramp, der nærmer sig. Men lige ved siden af, der står der et værk, han har lavet 2 år før, som hedder Danmark under besættelsen, hvor der sidder en mand fuldstændig forreven med lodder på fødderne på en hest med vinger. Altså, nej. Og han skrev også til den tyske ordensmagt og bad dem om at lade være med at holde... øvelser ude i parken og sådan noget. Der er ingen indikationer. Men udtrykket, det kan jeg godt se. Udtrykket er jo det der. Ja. Og det, men det er jo samtidig også... Altså, det er jo også et udtryk, som man godt kan blive betaget af. Fuldstændig. Altså, fuldstændig betaget, fordi nogle gange så er det jo vildt. Altså, du ved, at noget er så stort, og den skulptør, du kigger på, altså hovedet, du fylder lige så meget som dig selv, uanset hvor stor du er. Ja. altså, du ved, og har hånden og alting. Ja. Altså, det er... Når museet så ligesom står færdigt noget, er der så bånd, der klippes over, og kommer kongen på en hvid hest? Og alt sådan noget, nej, jeg ved faktisk ikke rigtigt, hvor mange der kom den første åbningsdag. Jeg synes, at jeg har læst Elna i et interview. Det er lang tid siden, jeg har læst det her, men hun skrev, at der faktisk kom nogen. Altså, de åbnede bare døren. Nu begynder det at vende tilbage. De åbnede bare døren, og så nu er der åben. Og der kom faktisk mennesker allerede fra første dag, men det var ikke sådan en stor åbnings ting eller noget. Ja. Og hvor boede de selv? Altså, fordi jeg mener, det er jo langt fra København, og specielt på det tidspunkt også, altså ligesom at komme derhen og... Jamen, de havde et sommerhus oppe på 8. Tangvej, som i dag hedder Rudolf Tegners Vej. Ja. Og der boede de, når de var op omkring museet om sommeren. Ja. Om vinteren så boede de i Frankrig. Ja, okay. Det gjorde de fra 1926. Der havde de et hus og et atelier omkring Meudon, som ligger sådan en times tid fra Paris. Han boede jo i Frankrig 2 gange i sit liv, og blev ved med at vende tilbage, og var meget inspireret, altså virkelig glad for Frankrig. Ja, ja. Følte virkelig, at han... Det er vi flere, der er. Ja, okay, så, men jeg tænker, men det vil jeg sige, fordi et er jo ligesom, at man bruger nogle penge og siger, kære elskede, nu får du dit museum og sådan noget der, men så er der også driften af et museum. Ja. Men altså, det er jo sådan en ting, jeg elsker at fortælle om, fordi Tegners Museum er jo ikke opvarmet, for eksempel. Vi er jo det første CO2-neutrale museum i hele verden. Det synes jeg er ret morsomt. Der var heller ikke indlagt el og sådan nogle ting. Altså, i starten, det er først noget, vi har nogle stikkontakter, det er kommet senere hen, ikke? Der er heller ikke vand, og altså der er der så nede ved traktørstedet, og så har vi den der forpagter bolig, der ligger i forlængelse af traktørstedet også. Ja, okay. Men altså jeg vil sige, driften i dag, altså dengang, der har Elna, hun havde problemer med vand igennem vinduerne, ovenlyse vinduerne, allerede dengang. Okay. Jeg tror allerede året efter, de havde bygget museet, så begyndte det at sive ind med vand. Ja.
Og museet fik jo faktisk lov til at stå i rigtig mange år, hvor det nærmest bare forfaldt og forfaldt. Ja, altså, det var der, jeg var også. Det har du nemlig været, ja. Ja. Og det, der undrede man sig jo over, fordi man tænkte alligevel, det her, det er jo ikke en garage med nogle vilde malerier. Nej. Det er jo et kæmpe museum, ja, som ligger øde hen. Ja. Altså, og der var vitterligt spindvæv, som om der var støv. Ja, og vandet af væggene, ja, der drev. Sådan, ja, husker, ja, jeg det i, ja, hvert fald, da jeg var barn og, ja, kom derind. Altså sådan meget gråt og tungt, og så vand og fugtigt og sådan noget. Ja, ja, det der med, at du går i noget støv og ser, at det, ja, her fodstrin, jeg laver nu, det er de første i lang tid. Ja, ja. Det er sådan. Ja. Men hvor langt, altså hvad sker der ligesom, fordi jeg mener, på et tidspunkt, så må de jo, altså, er det, når de dør, de ligesom nøglen drejes om, eller? Nej, men altså, Elna, hun lever indtil 76, og, okay, og hun tager op hver sommer og holder museet åben. Og der har jeg mødt mange, der har mødt hende, okay, hvor hun, ja, har siddet der og holdt åbent og, nå, solgt ud af hans malerier. Han lavede også han havde en kæmpe produktion af malerier også. Okay. Efter det, så var det så et legat, der overtog, ja, driften, ja, af det. Ja. Og det er det sådan set stadig i dag. Okay, okay. Og der har man så haft ansat forpagtere, som, okay, bor i nærheden af museet. Og det var faktisk først senere hen, at der så kom kunsthistorikere til, som begyndte at lave udstillinger op på museet og prøve at få, ja, det til at leve på en anden, ja, måde, ja, ikke? Ja, og få, ja, det fokus, ja, til, ja, på det igen. Ja. Så det vil sige, at fra 76... Ja. Altså til en lang tid, så... Ja, altså, jeg vil sige faktisk, Jacob Wamberg, han er med til at udgive kunsthistorikeren, ja, udgive, ja, mod løset, ja, tegn og erindringer. Og han var med til at få fokus på tegner igen, ligesom Henrik Wivel var det med, ja, ja, med sine bøger om symbolisme, ja, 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 hvor han ligesom genindskriver tegner i kunsthistorien. Ja. Altså, da jeg gik på kunsthistorie, der blev han ikke nævnt, og jeg havde dansk billedhuggerkunst. Altså, der blev han ikke, nej, min, okay, forelæser nævnte ham overhovedet ikke. Så han var lidt udskammet, ja, i nogle år. Men den, altså, den udskammethed eller noget, den er jo fuldstændig forstummet nu, ikke også? Det synes jeg. Altså, det synes, ja, jeg. Altså, der er jo altid nogen, der har en mening. Nå, altså, jo. Nogen synes, ej, det er fantastisk, men et eller andet. Ja, ikke? Nå, men, ja, ja, men, ja, men det er jo det fede. Altså, det er, ja, jo, at der hele tiden, ja, ja, er lidt, der trykker, ja, ja, og gør. Ja, ja, og, ja, ja, at, ja, og man kan sige... I modsætning til så mange andre kunstnere, hvor du måske kun ser et lille udpluk af deres værker, så her så kan du se alt, hvad han har lavet. Også det, som måske en kurator vil kuratere udenom, ja, hvis man, ja, skulle lave en udstilling. Ja, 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 så det er, ja, jo, det er jo helt, det er jo en kæmpe privilegie at, ja, få lov til at se de der ting også, som andre måske ville have gemt væk. Ikke? Findes der andre, altså er der andre danske kunstnere, som har bygget deres eget museum i den størrelsesorden? Ved du det? Altså, ikke, jeg tror ikke, der har haft så fuldstændig frie hænder, som, nå, tegner har lavet det, vel? Men der findes jo enkeltmandsmuseer, altså Thorvaldsens museum, og tegner har helt sikkert kigget også på Thorvaldsen, i og med, at Thorvaldsen blev jo også begravet i sit museum, og tegner er jo også begravet oppe, ja, i midten, ja, ja, af sit museum. Hvis man skulle tage op og besøge Tegners Museum, ja, altså, kan du ikke fortælle, hvad skal man gøre? Altså, hvordan skal man gøre det? Hvis du ligesom skulle beskrive, at man sætter sig ind i sin bil, eller på, ja, en cykel, eller et tog, og så tager man op, altså... Ja. Jo, men så synes jeg, at man skal gå ind, og så skal man... altså, for det første synes jeg, at man skal gå en tur i parken og opleve, ja, den. Og har man børn med, jamen, så er det jo bare fantastisk, fordi der er jo træer, man kan klatre i og sådan nogle ting. Men også at gå en tur og se udsigten, prøve at fornemme det univers, som han har lavet. Og så synes jeg faktisk, at man skal unde sig selv også at gå ind på museet, fordi... Den permanente samling er fuldstændig vild, som du også beskrev tidligere. Ja, ja. Altså, den er meget enestående. Og så gør vi så det også, at vi laver særudstillinger hvert år, som på en eller anden måde har en relevans for tegner. Ja. Og den udstilling, som vi åbner her 1. juni, jamen, det bliver om tegner Marokko, fordi tegner, han rejste til Marokko 2 gange i sit liv og var voldsomt inspireret, okay, af de ting, han mødte i Marokko. Så der har vi lavet sådan et slags tredje møde mellem tegner og Marokko, hvor vi har inviteret 8 samtidskunstnere fra Marokko op og udstille. Og vi kunne ikke vide, om tegner ville have mødt lige nøjagtigt de kunstnere, hvis han havde levet i dag. Men det er sådan et bud på at vise, hvad kunne han have mødt, hvis, okay, det var. Wow, det er jo allerede ret vildt. Altså tegner, ja, og Marokko, det er jo sådan helt... Det er så fint. Ja, ja, ja.
Og faktisk, når du talte om museumsbygningen, vil jeg sige, at så har han også været inspireret af marokkanske bygninger i arkitekturen, fordi på døren ind til museet er der sådan, nogle ornamentale halvkugler, sådan nogle halvcirkler, som du ser overalt på dørene i Marrakesh. Og så var det faktisk også igen Jacob Wamberg, der peger på, at selve museet er jo egentlig også lidt opbygget som et marokkansk bygningsværk, fordi de er jo meget lukket med høje mure udadtil, og så er det inde i midten af de her riatter, der foregår livet, og det er der, det sker, ikke? At det er derinde skatkammeret er. Og sådan er Tegnens Museum jo faktisk også. Så han har helt klart kigget på det også, og været inspireret. Endnu en grund til at besøge Tegnens Museum, det er utrolige Louise Gaumont, som er direktør for Tegnens Museum og Statueparken, det er, at tiden er gået. Nej, allerede. Ja, er det ikke vildt? Ja. Altså, vi har bare siddet og snakket om Rudolf Tegner. Jamen, fuldstændig. Og du har ikke gjort lysten til at besøge museet mindre på nogen som helst måde. Tak fordi du kom. Tak. On peut le sentir en nous. Ça cogne, ça nous élance, ça pique et ça démange. C'est là tout le temps. C'est la France.